I Danmark har vi fået en helt ny udstilling for seriøse landmænd. Med Farmertech vil vi gerne lave en messe, der er anderledes end hvad vi ellers kender på udstillingsmarkedet. Det er en udstilling, hvor man meget hurtigt får overblik over, hvor de firmaer, som man gerne vil opsøge, de befinder sig. Jamen det er jo en høj faglighed. Indlæg fra både danske og udenlandske specialister. I Danmark har vi en mangfoldighed af leverandører til den moderne husdyrproduktion. På Farmertech er alle lige, det vil sige, at den lille udstiller kan stå lige så fint frem som den store udstiller. Og det synes jeg er meget unikt i konceptet Farmertech.